Cathrinesminde Teglværk blev grundlagt i 1732 ved Ilder Strand og var i drift helt frem til 1968. I mere end 2 århundreder blev råt ler forvandlet til mursten her, materialer der blev sendt ud i hele Danmark. Produktionen fulgte en fast rytme. Leret blev gravet op foran værket og ført videre gennem anlægget, hvor det blev æltet, presset og formet til sten. De fugtige mursten blev derefter kørt til de store tørrelader, hvor de blev stablet tæt i lange rækker. Her arbejdede kvinder og børn med at stille stenene til tørre. Nogle gange tog det få dage, andre gange flere uger, afhængig af vejret. Rækkerne af mursten skabte et labyrintisk miljø, hvor arbejdet gentog sig igen og igen, dag efter dag. Når stenene var tørre, blev de brændt i den store ringovn fra 1892. Her bevægede ilden sig konstant gennem ovnens kamre, og temperaturen nåede op på omkring 1000 grader. Produktionen blev mere effektiv, men arbejdet var stadig præget af varme, støv og hårdt fysisk slid. I dag står tørreladerne og de udendørs områder tilbage, som nogle af de mest autentiske spor fra en svunden industri. Og det er her, vi undersøger i nat, for at finde ud af, om noget stadig er tilbage. Hej, mit navn det er Louise. Med mig har jeg Brian. Vi er kommet herned på teglværket i dag for at lave en undersøgelse. For at undersøge, om der stadig er nogle energier hernede. Så hvis I vil hjælpe os, hvis der er nogen til stede i løbet af aftenen og natten her, så vil vi blive utroligt taknemmelige for, hvis I gad at bruge vores udstyr. Og jeg kan lige prøve at præsentere det. Herhenne står der en klokke. Den kan I ringe på, hvis I går hen og rører ved den. Og ved siden af ligger der et apparat, der kan begynde at bippe. Det var vores detektor, og så kan den også vise nogle tal. Og så har vi vores rempot. Den kan I få til at lyse op og sige nogle lyde ved at gå hen til antennen. Og så har vi også en bold, der ligger længere om. Den kan lyse op i forskellige farver, hvis I rører ved den eller skubber til den. I må også meget gerne skubbe den ned. Og foran mig, der står der et apparat, en måler, der lyser grønt lige nu. Den kan I få til at lyse op i forskellige farver. Prøv at ringe på klokken, hvis der er nogen her. Eller I må også godt gå hen til den, der lyser hvid. Det var klokken. Tusind tak. Men bare lige for at bekræfte, hvis der er en til stede her, kan du ikke prøve at gøre det en gang til. Giv os et tegn igen. Vi har også lagt en lille... Det er måleren. Det er måleren. Detektoren. Tak skal du have. Bare lige for at få det bekræftet, kan du prøve at gå hen til den en gang til, den du lige var henne ved. Vores detektor. Du må også godt gå hen til vores bold, vi har til at lægge. Det var lidt sjovt, den lige gik af der. Ja, det var så. Er der nogen arbejdere til stede her sammen med os? Det var rempotten. Det var rempotten. Tusind tak. Tusind tak. Er det korrekt, at vi har nogle arbejdere til stede sammen med os?
Så prøv at gøre det en gang til. Tak. Det er en utrolig stor hjælp for os, det du gør der. Det er det. Det betyder virkelig meget for os. Vi kan prøve igen, skulle jeg til at sige. Tak for det. Tak. Kan du prøve at få den lige præcis, kan du prøve at få den til at lyse lidt kraftigere op? Prøv at få den til at lyse op i nogle flere farver. Det var da lidt spændende, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Hvis det er nemmere for dig, så må du også godt prøve at bruge klokken. Eller vores bold bliver til at ligge på den derhenne. Den kan du bare skubbe til, så lyser den op i forskellige farver. Er der mere? Tak for det. Tusind tak. Vi kan godt se, at du prøver. Men kan du ikke få den til at lyse endnu mere op? Der er for eksempel en farve, der er gul bagefter den grønne. Kan du få den til at lyse i gul farve? Du skal bare gå lidt tættere til antennen. Bare bliv ved. Vi kan godt se, at du prøver. Og du gør det rigtigt. Kan du prøve at få den til at lyse op i gul? Du skal bare gå lidt tættere til den. Vi kan godt se, at du prøver. Du skal bare gå lidt tættere til den. Det var min mave. Få den til at lyse endnu mere op. Eller kan du gå væk fra den? Kan du gå væk fra den, og så prøve at bruge klokken i stedet for? Eller vores detektor, der må du også meget gerne bruge. Prøv at gå til noget af det andet udstyr, hvis det er fordi du ikke kan få den til at lyse gul. Vi kan godt se, at du prøver, men hvis det er fordi du ikke kan få den til at lyse mere op, så prøv at få noget af det andet udstyr til at give udslag. Så altså har vi nogen arbejder til stede herinde i ringovnen, eller andre personer. Så prøv at give os et tegn. Jeg kunne godt forestille mig, at det var rigtig hårdt at arbejde, og skulle ligge alle de mursten der, så de skal blive klar til at blive brændt. Vi har lagt en klokke derhenne, og vi har lagt noget, der hedder en detektor. Hvis I går hen til det, så vil det ringe.
og den anden, og vores detektor, den vil bip. Vi har også lagt noget med en antenne, hvor det lyser hvidt derhenne. Hvis du går hen til den, så vil den lyse grøn. Og jo tættere du går på den, jo flere farver vil den lyse i. Kan du prøve at sige noget til os i den? Hvad er dit navn for eksempel? Har du arbejdet her på teglværket? Nu står vi her i laden, uden for ringovnen. Vi er alligevel inde ved ringovnen. Har vi nogen til stede herude sammen med os? Så giv os et tegn. Vi kan lave samme aftale, som vi havde inde ved ringovnen. Hvis du ringer på klokken, så tænder vi for den boks, hvor du kan tale til os igennem. Så alt du skal gøre, det er bare at ringe på klokken, så tænder vi boksen. Har vi nogen til stede? Du ved så om, hvad det er så. Ja. Så er det korrekt, at vi har en til stede? Hvad er deres navn? Jeg har nogle kvinder til stede. Tak for i aften. Ja. Mener de, at vi skal gå hjem? Prøv at fortælle, hvem du er. Det lyder som om, der blev sagt måske. Har du ikke lyst til at fortælle, hvem du er? Så skal I sige den i den boks, Louise, hun står med, at vi skal slukke for den. Så slukker vi for den. Jeg slukker boksen nu, så nu er det sidste chance. Vi har en boks herhenne, den kan spille musik. Alt hvad du skal gøre, det er bare at gå forbi her foran. Og så har vi bolden, som du har fundet ud af, hvordan virker. Og så har vi en detektor. Den kan bippe og vise nogle tal. Og så har vi vores K2-måler, som står og lyser grønt. Du kan få til at lyse op i flere farver. Tusind tak. Men som sagt må du gerne gå til noget af det andet udstyr. Vi har også den, der står henne med antennen med det hvide lys. Den må du gerne prøve at gå hen til. Det er mig, der flytter på sig. Den kan lyse op i flere forskellige farver. Der flyver en mølle derhenne. Ja, jeg kunne godt se det. Jeg kunne se den på kameraet. Jeg rykker lige på mig. Men som sagt, har vi nogen til stede hernede? Nogle arbejdere. Lyser den igen. Det virker heller ikke til det med fast intervalzone. Så det kunne være selvsving. Det tror jeg ikke, så vi den gør det oftere. Kan du ikke prøve at give os et tegn på noget af det andet udstyr, vi har her? Jeg vil virkelig blive taknemmelig, hvis du lige gik forbi vores spilledåse derhenne, så den lige spillede en melodi. Så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Men hvis det er nemmere for dig, så må du også godt gå hen til den, der lyser hvidt. Få den til at lyse grøn, for eksempel. Mit navn er Louise. Hvad hedder du?
Har vi nogle arbejdere her? Var det hårdt arbejde? Eller hvor på værket har arbejdet de? Havde de et specielt område? Tak for det. Det var tysk. Ja. Kan jeg prøve at få bolden til at lyse igen? Og jeg kunne også godt forestille mig, at det var rigtig hårdt. Det arbejde her på teglværket. Ja, med alle de sten, der skulle flyttes, der skulle tørres, der skulle brændes. Og som skulle stavles igen, for når de skulle transporteres væk herfra. Det må være noget, der har kostet en masse energi på sådan en arbejdsdag. Det er måske derfor, I ikke har noget energi til at hjælpe os med vores udstyr her. Og skal I give os et tegn på, at det er derfor. Og hvis det er nemmere for jer, så må I godt få kuglen til at blinke derhen. Eller vores detektor til at bip. Som I også har haft til at gøre her i aften. Nu er det sidste chance, inden vi lukker ned for det hele. Kan vi få et tegn fra jer? Bare et sidste lille tegn, inden vi pakker sammen og forlader stedet. Fordi så er det jo for sent. Det er nu, I har chancen. Vi har så meget forskelligt udstyr med her, I kan benytte og give os et tegn igennem. Så I kan bare gå til det, der er nemmest for jer. Så jeg vil gerne bede om et sidste tegn. Så med det vil vi sige tusind tak for i aften. Og så vil vi pakke sammen og tage hjem. Og så vil vi se vores materiale igennem. For de små tegn, I nu har givet os. Så tak for denne gang. Ja, tak for denne gang.